Det her er Luftens Rotter. Klokken er 21:21. Her var det Katy Perry og Part of Me. Ja, nu er det altså, I skal stikke hovederne forbi vores webcam ind på mainfm.dk. Lige nu sidder der X-Mass 714, Partygirl 88, Ormand er kommet på, og så sidder Dittemusen, Jackie 1981 og Emil Lacour. Han er godt nok lige forladt sit cam, men må ikke han dukker op lige om et øjeblik. Jo. Og så er det nu, man bare skal kigge på, at Thomas skal nyde sin mad på 1 minut. Er du klar, Thomas? Så du lige det, den kom lige ind for højre. Den kom lige ind for siden der. Det er der altså service på. Ja, det er super smart. Nej, jeg er overhovedet ikke klar, siger jeg. Har absolut ingen appetit. Det bliver godt, jeg glæder mig. Hvorfor? Jamen, fordi jeg håber ikke, du klarer den. Jeg er så nervøs for, at du klarer den, mand. Jeg vil skide bukserne. Nej, det er ikke. Du har 10 sekunder, Thomas. Ja. Ja, så er det bare med at være klar. Ja, okay. 5 sekunder. Ja. Og 4, 3, 2, 1. Og værsgo, Thomas. 1 minut er nu i gang. Hvad synes du om det? Det smager ikke godt. Det smager ikke godt. Nej. Og du har valgt den store ske. Det er altså en kæmpe stor ske, du har valgt der. Jeg har fået hvidløg. Har du hvad? Smager hvidløget godt? Hold da op, en ordentlig portion. Kan du have alt det inde i munden? Det går godt for Thomas, vil jeg lige sige. Du har god tid, og du nyder det rigtigt. Smager det slet ikke ulækkert, Thomas? Jo. Er sviskerne gode? Nej. Er de ligesom rosiner? Kan du godt lide rosiner? Nej, du kan ikke lide rosiner? Der var du lige ved at lave en siger der, hva'? Nej, du har det ude i hele hovedet. Der skete det, at Thomas han var lige ved at få det den gale vej. Er du et hamster? Siger du det? Thomas, det er bare med. Du har meget endnu, Thomas. Har du givet op? Der er 4 sekunder. 3, 2, 1, og tiden er gået. Thomas. Det kom ud samme vej, som det kom ind. Jeg ville godt kunne spise det hele. Hvorfor kunne du så ikke? Fordi at det svulmede nærmest op ind i munden. Og så kunne jeg bare ikke få det ned af halsen. Nej, så kunne du se, hvordan jeg havde det med det der tang og de der blade sidst, der var ved at kvæle mig også. Jeg kan lære, hvordan der tingene de vokser ind i munden på en. Ja. Eller hænger fast. Ja. Nok om det, Thomas. Der var ikke et point til dig i dag. Det var sakssus med ærgerligt. Hvor er jeg glad. Jeg har været så nervøs hele aften for, at du skulle klare det. Ja, jeg er lidt skuffet, fordi jeg synes godt nok, der var meget i den der. Det synes jeg. Jeg synes, der var meget i. Nej, det synes jeg bestemt ikke. Og hvis der ikke havde været så meget, så tror jeg havde fået det hele ned. Ja, men der var ikke meget, Thomas. Hvor er det ærgerligt. Ja, det er det godt nok. Nå, jamen, du klarer det ikke, og jeg må udfordre dig igen på mandag. Jamen, så er det godt, du kan sætte mig på julebordet, når du skal til julefrokost, fordi jeg er en smule bitter lige nu. Main FM. Danmarks mainstream netradio.